Hej, jeg hedder Caroline Olesen, og jeg spiller i Fortuna Hjørring. I november måned vandt jeg månedens mål i kvindeliga. I den forbindelse fik jeg 10 selektbolde. Jeg har valgt at give boldene videre til min gamle folkeskole, Alslev Skole. Jeg håber, de vil blive rigtig glade for boldene og bruge dem i frikvartererne, ligesom jeg husker, jeg gjorde, dengang jeg gik på skolen.